Den er god. Det er den bedste video. Ej, den var godt nok dårlig. Ej, du mener, du har skal være sådan en party, eller? Nej, det er jeg overhovedet ikke, altså. Jeg kan ikke gøre bedre humor end jeg. Altså. Har du overhovedet ikke? Fint nok, fint nok. Det er okay. Guys, har I egentlig hørt historien om det her hus? Nå, det er ikke endnu en historie. Er det hyggeligt? Altså, det kan I jo selv bedømme, men lad mig nu bare fortælle. Rygtet siger, at der er forsvundet mange unge piger fra denne hytte. I kan godt huske Clara, ikke? Ja, hende gik en overgang over os. Ja, præcis. Det var i det her hus, hun forsvandt. Hun var i gang med at pynte op til hendes årlige veninde kom sammen. Ja, helt sikkert. Lad nu bare fortælle. Tak, siger jeg. Hun var taget hen til hytten i forvejen for at gøre klar, før hendes veninder kom. Pludselig stopper hendes radio med at spille. Hun går over for at prøve at få den i gang igen. Men uden held. Pludselig hører hun en lille sang fra den ene ende af huset. Hun føler sig draget af musikken som en hypnose. Hun følger lyden ud til badeværelsesdøren. Da hun når hen til døren, åbner hun den. Jeg vil ikke høre mere. Og hvor forsvandt du så hen? Ja, det er der jo ingen, der ved. Det eneste, de fandt på badeværelset efter hende var en bamse. En bamse? Ej, helt ærligt, det tror jeg var overhovedet ikke på. Er du sikker på, at det var her? Hold nu op! Altså, det var bare en historie. Altså, det var overhovedet ikke virkelig. Lad os nu bare gå i seng og sove. Fint nok, men det kunne altså Jeg godt så være. Nej, det kunne jeg overhovedet ikke. Altså, det er muligt. Det findes jo overhovedet ikke. Sov nu bare. Hey, Emilie. Ja. Emilie, hvor er Christine? Hun er her altså ikke. Christine? Christine! Du var væk. Der er du, Christine. Vi troede, du var væk. Jeg synes, jeg hørte en eller anden lyd ud fra... Emilie, kan du ikke gå først? Du er der, der sætter mig i lys. Jamen, jeg siger, nej, jeg har altså ikke lyst. Kan du ikke bare gå først? Du kan sige, ikke gå først. Nej. Kom, skid på hende. Kan du ikke gå først? Jo, kan jeg så gå med? Okay. Det var bare en drøm. Emilie?